vi snakke om ernæringsmæssig støtte til gastrointestinale lidelser. Gastrointestinale lidelser er en af de mest almindelige årsager til et besøg hos dyrlægen. Ernæring er et vigtigt værktøj i håndteringen af disse lidelser. Den rette ernæring hjælper ved akutte sygdomme, kroniske GI-problemer og fødevareallergi. Der er et tæt sammenspil imellem tarmbarrieren, tarmmikrobiotaren og immunforsvaret. En forstyrrelse i dette sammenspil kan medføre både tarmsygdomme og systemiske sygdomme. Et sundt afbalanceret mikrobiota kan bedre modstå invasion af fremmede eller patogene bakterier. Dette kaldes koloniseringsmodstand. Der findes mange mulige årsager til gastrointestinale problemer og mange forskellige typer af problemer. Afhængig af den underliggende årsag er der forskellige valg af korrekt ernæring. Digestive Support, CID, CIW, FID og FIW er skræddersyet til akutte og kroniske gastrointestinale lidelser. Dette foder er meget let fordøjeligt og har et øget indhold af mineraler, fedtopløselige vitaminer og elektrolytter. De indeholder også flere ingredienser, der hjælper med genoprettelse af tarmens sundhed. Det er TruePet, beta-glucaner og omega-3-fedtsyre, der støtter immunforsvaret i tarmen. AuraGuard, der fremmer mikrobiomet og tarmbarrieren. Det er zeolit og mos, der kan absorbere toksiske og patogene komponenter i tarmen. Fermenterbare fibre, som fremmer mikrobiotaen. Og psyllium husk, som beskytter tarmslimhinden og regulerer bevægelserne i tarmen. Vi skal også huske Digestive Low Fat, et unikt foder til voksne hunde med lidelser, som kræver et lavt fedtindhold og lavallergene ingredienser. Low Fat har et lavt fedtindhold på 7%, relativt høje niveauer af EPA og DHA, og så det lavallergen med hydrolyseret lakseprotein. Der er flere ingredienser, som støtter et sundt mikrobiom, tarmbarriere og immunforsvar. Der er nyttige fibre som rugetravler, mos, fos og psyllium, beta-glucaner, AuraGuard og nukleotider. Så er der også specifik allergen management og allergen management plus, som er let fordøjelige og allergivenlige diæter med hydrolyserede proteiner, der er et godt alternativ ved mange mavetarmproblemer. Allergen Management Plus indeholder også høje niveauer af omega-3-fedtsyrerne EPA og DHA, som kan give ekstra støtte ved inflammatoriske sygdomme i tarmen. Disse diæter er ofte gode til kronisk diarré eller opkastrelateret til fødevareallergi eller intolerancer, colitis og IBD. Slutteligt skal nævnes varianterne Weight Reduction og Weight Control. Det er et foder med et højt fiberindhold og et lavt fedtindhold til støtte ved colitis, kronisk diarré, forstoppelse. Det har et øget indhold af opløselige og uopløselige fiber, der understøtter den gastrointestinale mobilitet og en sund mavetarmkanal. Omega-3-fedtsyre fra fisk og krill, der understøtter kroppens naturlige antiinflammatoriske processer. Tak fordi at du